første lavgear ned af her, uden at røre noget som helst, så ligger den på 1100 omdrejninger. Ja, men det er fedt at virke, det er bare motorbremse, det er bare virker. Det er altså en fornøjelse, når man går sådan her ned ad bakken, så bare kan holde den. Så ligger den her også andet. Ja, jeg tror, jeg gik op i en 12-14-15 omdrejninger eller sådan noget. Ja, jeg kunne mærke, at lige begyndt at køre på hjulene rigtig gange, så må jeg lige slippe en lille smule forsigtigt på speederen der, så den lige ligger igen. Med luft i sejlene. Thank you.
kommer ud. Tænk på, hvis vi stopper op, men lige nu, der kører det bare derude, så jeg venter lige lidt. Hvor er den anden ude i klippen? Der kan man se, hvor gider og borger og sådan, det render der i sporene. Ja. Altså også grunden til, at jeg ikke har lukket luft ud, det er jo fordi, jeg regner med, at der ikke rigtig vandrer det her jo. Det er også lige meget indtil videre, der er lidt fedt på. Ja, det må man sige, det er en rigtig hyggelig fyld på,
Jo, det.